Fuck, det er sådan. Hvad sker der? Ej, hvad laver I? Ej, hvad laver I? Hallo, jeg skal lige lave en intro først. Okay, nu laver vi en intro. Velkommen. I dag, der har jeg en meget kendt YouTuber med. Han hedder... Alex. Det er Alex. Ja, okay. Som I nok ved, så er jeg ret glad for mad. Så det er ret godt, at vi skal spise mad i dag. Vi skal spise chili. Fuck, det brænder allerede. Fuck, det brænder. Nå, det er fordi, jeg har rørt ved chilien. Det bliver forfærdeligt, det her. Ja, vi har ikke engang spist noget saft. Nu. Jeg har bare rørt, men det er bare saftret. Ja, vi kommer til at løbe rundt og brække ud af det. Det er sådan en fucking stærk habanero. Og den er meget stærk. Er du klar? Du skal tygge rigtigt. Skal vi sluge den? Fuck det her. Er klar? Jeg kan ikke tage en kvart. Du synes også, vi kan have en kvart. Nej, kom nu her. Nej. Så det var vi en Challengen er sådan set bare, om vi kan spise chilierne. Om vi overhovedet kommer til at gøre det. Ja, det bliver spændende. Vi tykker rigtig godt. Hvis jeg ikke kan sluge, så kan jeg ikke sluge, okay? Nej. Og kæft. I skal tygge virkelig prøve. Ah, fuck, det er Jeg stærkt. gør mit allerbedste for at sluge. Okay. Jeg har lige slikket på den, den er allerede fucking stærk. 3. Er du klar? Er du klar? Er du klar? 3, 2, 1. Tyk den, skynd jer. Mega, skynd jer. Jeg sluger. Jeg har en sluk. Jeg skal have fløde. Så bliv dog sammen. Jeg har en fløde med, fordi det er bedre end mælk. Kan du ikke filme mig? Jamen prøv her, I skal blive sammen. Adrik. Ej, hvor er det synd for jer. Jeg blev... Det er den stærkeste, den er. Fuck, det er synd for jer. Jeg tror, min smag står ødelagt. Det er det, jeg sagde. Ej, det går ondt, det her. Helt ondt af jer. Jeg havde ikke regnet med, at det var så vildt. Åh, det går ondt. Det går helt op i min gane. Hvad er det? Liv her. Okay. Det er virkelig en måde. Langsomt. Fucking ondt, det her. Kom nu. Fuck, fløden var en dum idé. Ja, drik det. Du ser bare mega klam ud. Alexander, vi ser dit ansigt. Jeg Jeg kan fortryder. bare føle ikke på tungen. Jeg nåede ikke. Du bliver lige stående, tak. Jeg nåede ikke at smage noget, før det går ondt. Nej. Gå ind på Alex' kanal for at se en rigtig sjov challenge. Med der får en ske oven i hovedet, uden han ved det. Det er pisse sjovt. Han hedder Anton. Okay. Au for helvede. Ej, aller for Der var en sten. helvede. Nå, dreng, vi slutter af nu. Nej, vi gør kraften. Au! Jeg ved godt, hvor klam jeg ser på. Har I set det selv? Fuck dig. Det gør. Så hvis I fandt det her bare en lille smule underholdende, så husk at subscribe, fordi Det er ret mærkeligt, det her. okay, det er klamt det her. Den er virkelig dårlig. Undskyld mig, Anna og Per, at jeg lægger det her ud. Undskyld, mor og Vincent. At jeg lægger det her ud. Og der er ikke mere fløde tilbage. Nej, du må også godt like, hvis du godt kan lide den. Hvad sker der? Ej, hvad laver I? Fuck, det går ondt. Tak fordi I så videoen. Hvis det var sjovt at se mig og Aller have en normal, hyggelig dag, så like videoen. Og så Allers kanal kommer til at være lige her på et hoved. Der er ikke video, hvis I synes om